Jeg hedder Lisa, jeg er 22 år gammel, og jeg læser data science på IT Universitetet. Lige nu er vi i gang med et gruppearbejde til en eksamen, og her bag ved mig sidder Anders, David og Nikolaj, og vi er ved at arbejde på vores projekt. Hvis vi ser på det første plot, så kan vi lige se ud fra det, at onsdag er en rigtig dårlig dag for salg. Ja, det må man konstatere. Det projekt, vi er i gang med lige nu, det er et førsteårsprojekt, som handler om noget marketing for et firma. Vi implementerer det i Python, eller skal vi gøre det i R? Jeg tror, det er nemmere for os at gøre det i Python. Vi har fået et datasæt, hvor vi har en mængde data med nogle datoer og salg af forskellige former for marketing. Det kan være fra tv eller på radio eller banner og på busser og store billboards osv. Og ud fra den her data, så kan vi så ligesom se, hvad har bedst effekt. Altså, hvor når man flest mennesker? Hvor har man den største rækkevidde? Er det på tv, eller er det i radio osv.? TV er en lav, men opadgående kurve. Men sådan noget som radio, for eksempel, når du når et vist punkt, så kommer du ikke længere ud. Det ligner maksimum, uanset hvor mange betaler, så når den ikke længere ud end 20.000. Det fedeste ved data science er helt klart blandingen af matematik og programmering. At man kan få lov til at lære nogle af alle de her ligninger og algoritmer og rent faktisk bruge dem til noget. Det synes jeg er hammer spændende. Der er mange andre ting at tage sig til ud over studielivet og bare det her med at sidde og læse og skrive opgaver og gruppearbejde. Der er flere forskellige frivillige foreninger, hvor jeg er en del af Scrollbar, som er vores fredagsbar. Og selv når jeg ikke står bag baren, så kan jeg godt lide at slutte ugen af med en øl dernede. Det er sindssygt fedt.